Et resultat mod Kolding, men en kasse på Østerbro Stadion, det kan man vel trods alt ikke være helt utilfreds med. Selvfølgelig ikke. Det er dejligt at kunne komme ind og hjælpe holdet, og så få det ene point med hjem i dag. Hvordan var det at komme ind i sådan en kamp, der bølger lidt frem og tilbage? Det er selvfølgelig svært lige at finde roen i kampen, men så er det godt, at jeg er klar, når det er, at muligheden bringer sig. Jeg tænker ikke, at det her det hverken er måske første, men i hvert fald ikke sidste mål for 93-trøjen. Der er vel mere på vej? Ja, forhåbentlig ikke. Perfekt. Tak for det.